I det lille bitte København levede en velhavende borger, Frans Hansen. Frans Hansen sendte sin pure unge søn, som naturligvis hed Hans Fransen, til Paris. Og da Hans Fransen efter et par måneder vendte hjem igen til København, til far og mor, var der sket noget mærkeligt med ham. Han kunne ikke huske et ord dansk. Han kunne kun tale fransk. Han kaldte sin far for Mon Père, og sin svigerfar for Mon Svigerpère. Og han kaldte sin yndige unge kæreste Lisbeth for sin maitresse. Og han tvang sin danselystne mor til at danse en fransk minuet midt på slotspladsen til latter for borgerskabet. Musik havde de jo ikke. Så måtte lille fatter synge til. Bondeknøsen Arf overværede hele den dansescene, og nu kommer han grinende ind og fortæller den unge Antonius, hvad han har oplevet. Og... Men det hører jeg min tro Arf komme. Så er det bedst, jeg går. Ikke Frans Hansens hvad lærer du så hjertelig af? Monsieur Antonius, er det jer? Jeg er færdig at sprække alt af dig. Jamen, hvor har du været, mens du lærer så? Jeg kommer fra et assembliks. Der skulle jeg se den rette dans. Mutter danse korsedansen med Hans Fransen. Og husk på en sang for dem. Nej, hvilken snak. Jo, min tro er det vist. Skam for mutter. Jeg havde tænkt, hun kunne danse så vel. Se, så lige gik hun og vrikke med rampen. Jeg var tilfreds, at jeg havde et stykke røgkrigt. Så skulle jeg melde det hele assembliks af, til jeg kan rise. Imellem ved at han dansede, så råbte han til fatter, Gad Hansen, Gad Hansen, Gad Hansen. Ja, ja, hvad det skulle betyde, må fanden vi. Den stakkels mand så jo nok, sang ikke med god vilje, for han sang grej og troet på en gang. Jamen, hvem kunne da tvinge ham til at synge mod sin vilje? Og alting her i huset må danse, da Hans Fransens pive. Han regerer over mutter, og mutter igen over lille husbund. Ja, den kald må være ganske gal. Ja, jeg tror nok, han har fået en skavank i hovedet i Frankrig. For han giver mig hundenavn og kalder mig garçon. Det er som han kalder mig engang garçon, så skal jeg min tro svare, ja, soldan. Så jeg er døbt af Andersen, det kan jeg bevise af kirkebogen. Men hvad skal jeg egentlig sige, når hans mor tåler, han kalder hende mere? Hvilket er endnu værre? Det er som at Jeronmus fik at vide, hvad han kalder hans datter, så tror jeg nok, han fik sig en bankoryg. Hvad kalder han hende? Han kan... jeg er bange, at han siger til nogen igen. Nej, jeg skal min tro ikke. Han kalder hende sin madrasse. Det er sandt nok, at en kone i visse mor er en dyne i sengen. Men det er da så vagtigt at kalde ind for sin dyne eller matrasse. Til med så er de jo ikke gift sammen endnu, når man hjem og løber.